Programmet præsenteres af Oddset. I morgen vender allersidste test, inden det går løs på næste fredag. Er morgendagens kamp en, du glæder dig til? Ja, fordi det er afslutningen på en lang og god opstart, hvor vi så i næste uge kan se frem mod turneringsstart, som vi alle sammen glæder os til. Hvad håber du på at se i morgen? Jamen, man håber altid på at vinde den sidste generalprøve, fordi så gør det, at vi får ro i forhold til medier og opmærksomhed. Men isoleret set, så er jeg også så meget bevidst om, at det ikke er for så vidt sejren, der er det helt afgørende. Det afgørende er, at vi kan se, at vi har nået et stykke længere i vores forberedelser. Det vil sige rent taktisk i forhold til det defensive, at vi fortsat hænger godt sammen, at vi er rolige i vores organisation, og vi har et dygtigt og aggressivt presspil. At vi i den offensive del får nogle flere dybe løb at se, sådan at vi både har spillet med bolden, men også kan true modstandernes mål, og der er vi jo selvfølgelig spændt på at se, om Hobro stiller op i en 4-4-2, eller om de spiller med den 5-3-2, de øvede lidt på i opstarten. Det får selvfølgelig også noget at sige i forhold til måden, vi kan angribe kampen på. Så kampen foregår her på stadion her. Får det nogen betydning? Ikke andet, det er for mig første gang, at jeg repræsenterer AGF som cheftræner på det her stadion, hvor vi skal spille vores hjemmekampe. Og det bliver altid noget specielt, og det bliver altid dejligt lige at komme ind og mærke atmosfæren, inden at vi er klar. Så håber vi selvfølgelig på, at der er rigtig mange aarhusianere, der benytter lejligheden til at komme ud og støtte holdet og vise holdet den opmærksomhed, som jeg håber, at de både gør sig fortjent til, og som vi også i fremtiden kan gøre os fortjent til. Så jeg håber, at rigtig mange vil møde op i morgen og hjælpe holdet. Programmet blev præsenteret af Oddset.